Hvis du skal være med til basket igen, så skal du spille ordentligt. Hvad mener du? Du har piftet bolden. Du kan da bare fortælle mig reglerne. Okay, Kasper, du må ikke pifte bolden. Skal du have noget mad? Nej, jeg har spist hjemmefra. Hvordan tænder man fjernsynet? På fjernbetjeningen. Ja, tak. Hvorfor tænder du musikken? Jeg vil jo bare tænde fjernsynet. Okay, men det er ikke den fjernbetjening. Ja, okay. Kan du finde ud af det? Ja, det tror jeg. Har du en fjernbetjening til dit toilet? Ja, har du ikke det? Hvilken fjernbetjening passer til fjernsynet? Du skal bare bruge den sorte. Den sorte? Der er mange sorte! Nu har du startet mikroovnen. Ja, sorry. Så må det være denne her. Jeg giver op, Nicky! Tag nu den sorte fjernbetjening, Kasper. Denne her? Nej, den er til hækken. Har du en fjernbetjening til din hæk? Tag nu den lige foran dig. Er det denne her så? Nej, den er blå. Og den er vel til din tagrende? Nej, det er den grå fjernbetjening. Den blå, den er til... Jeg har sgu da ikke nogen blå. Det har du så. Hvad er den til? Spørger du mig om det? Lad os se. Okay, den har jeg ikke set før, men lad os prøve den. Nej, man ved aldrig, hvad der sker med dine fjernbetjeninger, Nicky. Vi prøver lige. Åh, det er sådan en tyrkisk peberstang. Åh, frøden, jeg elsker lakrids. Yeah. Jeg havde den, Kasper. Du vidste ikke engang, hvad det var. Jo, det er tyrkisk peber, det er min yndlingslakrids. Jamen, så lav en til med fjernbetjeningen. Nå ja. Jeg rytter lige bordet så. Åh, fedt mand! Fik du en hel pose? Ja, selvfølgelig! Må jeg lige smage? Nej, jeg har ikke så mange. Stik mig nu en! Nej, tag fjernbetjeningen og lav din egen så. En stang mere? Hvordan fik du en hel pose? Nok bare tilfældigt. Tryk igen! Nå ja. Jeg har fået skolekridt. Okay. Og flere varianter? Ja. Yeah. Mm, jeg skal også tænke så. Ja. Nej. Det er totalt yndlingsslik det her, Nicky. Se Kasper, jeg har bygget et tykkes peberhus. Okay. Det er bare ikke særlig stabilt. Nej, men du skal heller ikke bruge alle stængerne. Vi kan lave lige så mange vi vil med fjernbetjeningen. Nå ja. Totalt brødret, mand. Jeg skal også have nogle flere. Fanden, der sker ikke noget mere. Prøv lige at lade mig. Mærkeligt. Men jeg fik et par ekstra poser. Selv for dig. Ej, come on. Hvad sker der? Det ved jeg da ikke. Ah! Oh, hvor fedt, mand! Wow, fuck hvor vildt. Nicky, du behøver ikke at trykke mere på knappen nu. Nej, jeg tror også vi har rigeligt slik til i aften nu. Skolekridt. Jo tak, hvorfor ikke? De er mega gode faktisk. Ja, det er tyrkisk peber også. Mm. Hvad, skal vi se en film?
Nå ja, du fik aldrig tændt fjernsynet. Nej. Tusind tak, fordi I så med den her sketch om tyrkisk peber. Vi håber, I kunne lide den. Og til sidst har vi en lille giveaway. Hvis I kunne tænke jer at vinde en hel kasse fyldt med tyrkisk peber, lidt blandet af stænger og skolekridt, så hop over på min Instagram og deltag i konkurrencen. Tusind tak, fordi I så med. Hej!